Hej. Hej. Det er Malte Dollerup. Og det er Christian Lund og Jakob Lindberg her. Vi glæder os sådan til at komme til Kvong Kirke den 4. december og sprede en masse dejlig julestemning. Og her får en lille smagsprøve på vores øver i dag. Nu er det jul, nu er det jul. Alle nissebande nisser er så spændte på, hvor mange, mange pakker de skal hente. Om pakken den er blød. Vi ses i Kvong Kirke til nok årets hyggeligste julekoncert.